Goddag, Pø. I dette forsøg vil jeg teste, hvorvidt brydningsloven den gælder, når lys bevæger sig fra luft til glas, og igen fra glas til luft. Vi har en brydningslov, der siger, at vores sin I over sin B er lige med N2 over N1. Og det vil sige, at vi har lys, der passerer i en indfaldsvinkel her, fra et materiale, som i dette tilfælde er luft. Så rammer det en grænseflade, som vi kan sige i dette tilfælde er glas. Og når den gør det, så bliver vinklen brudt, så sin I bliver brudt til sin B. Så sætter vi over hinanden. Og så skal vi så sige N, det er brydningsindekset. Så derfor der skal det være N2, det er brydningsindekset for glas, som vi havde hernede i materiale 2, over brydningsindekset for luft, som er N1. Og ja, vores to brydningsindekser her, det er konstanter, og det afhænger af hastigheden, som lyset passerer, altså hastigheden på lyset i det pågældende materiale. Yes, og her ser vi så vores første forsøg, hvor vi kommer fra luft ind til glas. Så vores sin indfaldsvinkler har vi til at stå her, vores indfaldsvinkler på 54, 22, 9, 36 og 72, og vores brydningsvinkler har vi til at stå her. Lige et hurtigt eksempel på, hvordan udregningen den forløber. Det ser man hernede i bunden, hvor vi har vores sin, det er den øverste her, for eksempel sin 74, delt med sin 32, og det er så lige med 1,52. Og 1,52 det er brydningsforholdet, som der kommer fra luft til glas. Man kan se, at vi har fået et middeltal i alle vores udregninger på 1,49, hvilket faktisk er helt perfekt. Da brydningsforholdet er givet ved 1,49 fra luft til glas. Så den relative afvigelse er faktisk 0% på dette forsøg, som vi har fået lavet her. Vi kan så også se ud fra disse forsøg, at brydningsloven den gælder, da det er forholdsvis konstant herude, og vores middeltal, så har vi fået vores konstant på 1,49, hvilket også er den, som er givet ved teorien. Her ser vi så forsøg nummer 2, hvor vi har valgt at skyde lysstrålen på den anden side af prismen, så på den buede side af prismen, hvor den så kommer ind derfra i stedet for. Og der har vi igen vores indfaldsvinkler til at stå herover, og vores brydningsvinkler til at stå her. Og det er jo så, nu går det så fra glas til luft, så nu er det brydningsvinklen fra ind i glasset og ud i luften. Og der har vi fået givet vores tal fra begyndelsen til 0,6 og 8. Og det er egentlig også det, vi får i vores forsøgsresultater igen, så de er rigtig gode. Og vi kan se et eksempel på udregning hernede, hvor vi tager sin 22, som er den øverste, vi kan se heroppe, delt med sin 33, som er brydningsvinklen, når den kommer ud i luften igen. Og det er lige ved 0,687. Så igen rigtig gode forsøgsresultater, hvor vi igen har ramt os konstant, og dermed kan sige, at brydningsloven, eller brydningsforholdet i hvert fald gælder, af det vi har fået givet. Yes, jeg beregner min IG, som er min indfaldsvinkels grænse, ved at sige en invers sinus 1 over 1,5, da det er brydningsindekset for henholdsvis luft på 1 og glas på 1,5, og så får vi vinklen på 41,8 grader. Og hvis vi så tager en sinus til vores 41,8 grader, så kan vi se, at det giver 0,66666665. Og det giver en rigtig god sammenhæng med, hvad brydningsindekset er for de to stoffer, altså henholdsvis luft, som vi har her på 1, og vores glas på 1,5. Når man deler dem med hinanden, så får man også 0,66666. Så derfor der er der sammenhæng mellem vores indfaldsvinkel, vores grænse, i forhold til hvordan indekserne er i de forskellige stoffer. Så når vi kommer over de 41,8 grader, så kan der ikke ske den totale refleksion mere, så vil brydningen simpelthen ikke kunne opstå. Yes. Når vi så ganger brydningsforholdet, som vi har fået i henholdsvis opgave 1 og opgave 2, så siger vores teori, at det egentlig skal give 1,00000 uendeligt derudaf. Fordi vores brydningsindeks for glas, som vi har her i formlen, det er 1,5. Vores brydningsindeks for luft, det er 1. Og når vi ganger dem med hinanden, så skal vi bytte rundt på dem.
så skal det lige pludselig være luft, der står øverst her, så det er brydningsindeks på 1, og glas brydningsindeks på 1,5. Så når vi dividerer de tal og gange, eller når vi ganger de tal sammen, så vil det altid give 1. Ved vores de tal som vi fik i vores forsøg, der giver det, når vi ganger dem med hinanden, 1,0160. Så det er faktisk rigtig, rigtig godt, og derved kan vi jo ligesom sige, at brydningsloven den gælder. Yes. Og ud fra disse forsøg kan vi så konkludere, at brydningsloven den gælder, når lys bevæger sig fra henholdsvis luft til glas, og igen fra glas til luft. Der vi nu kan se konkrete tal og beviser på det. Det var alt for nu. Jo tak.